puré, silkeblød, ekstremt velsmagende og voldsomt undervurderet. Se her, hvordan. Velkommen til Food & Fun. Mit navn er Søren Pontoppidan Kubo, og i dag skal vi lave puré. Hvis du ligesom jeg har set Masterchef, så er du med garanti set eller hørt om puré. Har du nu ikke det, så er det ikke noget problem. Kig bare med her. Puré er muligvis det mest undervurderede, men også mest delikate tilbehør til alle slags kød. Det kan laves med alle slags grøntsager. Det er kun fantasien, der sætter grænser. Se nu her, hvordan. Shut up and sit down. Tak fordi du kiggede med. Jeg håber du kan lide hvad du så. Hvis du har nogle spørgsmål til min opskrift eller min video, så sæt dem endelig ind i kommentarfeltet lige hernede under videoen. Og hvis du vil støtte mig i mit arbejde med at lave flere videoer, så abonner på min kanal. Det kan du gøre ved at trykke på knappen lige her. Og hvis du gerne vil se flere videoer fra min kanal, så kan du følge med lige her. Tak skal du have. Hej.